Danskerne er gavmilde, når det kommer til velgørenhed. Men er det de rigtige sager, vi støtter? Tsunamier, brystkræft og pandabjørne har i løbet af årene hævet milliarder op af vores lommer. Og når det handler om at give, så er der på den ene side vindersagerne, som for eksempel give en ged. Og så er der de sager, der klarer sig dårligt, tabersagerne. Burde vi i virkeligheden give vores penge til menstruationskoppen eller bilen? Rækken af sager, der kæmper om danskernes penge, er uendelig. Og derfor vil vi her på DR3 ignorere dem, der normalt klarer sig godt, når det handler om velgørenhed. Og i stedet for at finde de værdigt trængende sager, vi burde støtte, men som taber kampen om opmærksomhed og penge. Velkommen til Tabersagen.